lille mand. Godmorgen. Hej. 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 Kan du sige hej? Ja. Ja. Det er flot. Så skal vi gå hen og se, hvad... Spjæt. Ja, kom. Hej. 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 Har du det godt? Hvor er en lille mand? Ja. Vi laver en video her til Christine. Er der noget, du gerne vil sige? Ja, det var godt. Det var godt. Så går vi lige over her og kigger, hvad Hans Henrik laver. Der var noget med, at de var fløjet til Indien. Så skal du sige, der er noget med, at I er fløjet til Indien. Der er noget med, at I er fløjet til Indien. Det bliver spændende at høre om. Og hvad har du lavet der af morgendelikatesser? Det er en meget spændende morgenmad. Ja, og hvad? Jeg har lavet i dag, det er mysli. Nå, okay. Det er nyt. Ja. Nu må vi se, hvad det er. Ja. Det bliver sjovt. Og der skal ske noget helt spændende i dag. Ja, i dag skal jeg cykle for første gang efter vintersne. Ja. Men jeg synes da lige, vi skal kigge ud i haven og se, hvordan... Det er det, ikke? Ja. Hov! Det var det der der. Det er da ham der. Det er da ham der, lillebror. Hej. Ja. Er der mere? Er der mere, du skal sige? Nå, det er der ikke. Okay. Så kigger vi lige udenfor, for her er en nemlig væk. Næsten. Og hvis man er det trænede øje, ville måske kunne se, at der er erantisser og vintergækker derovre. Men der er stadig. Der er stadig is på søen. Ja. Så. Ja. Ja, han ligger altså lige på ryggen, fordi han lige har spist. Men det kan da godt være, at han lige skal... Skal du lige om at kravle? Skal du om at kravle? Ja, så vender vi dig lige om en gang. Ja, badabadu. Så. Hoppa. Hoppa. Kommer du lige herhen, Paul? Ja, det er flot. Det er meget flot. Ja. Paul. Ja. Hej, hej. Kan du vinke? Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej.